vi satte os for at undersøge, hvilket der er bedst. Kindermælkesnitte eller hjemmelavet mælkesnitte. Der står på opskriften mælkesnitte. Ja. I feel better now. I've seen you, but deep inside my bones feel like timber, and I am shaken from the tension. Vi kan have det andet. Hvad er det andet? De var halvt dårlige, så. Nej, det er... Nej, det... Du vil sådan skyde ned med den her. Det gør du. Dreng. Godt. Ja, så skal man tage den hele? Ja. Det er bare... Det smager faktisk rigtig godt, det der. Hvad er det, jeg bare har cremen er? Det er græsk yoghurt med vaniljesukker. Altså, de smager godt. Så må du skynde dig, for jeg vil gerne prøve. Imens man ved, hvad det bolden, ikke? Okay. Jeg skal mærke det. Det smager faktisk meget godt. Siger min mund fuld. Ja. Nu skal de. Sjov joke. Det smager faktisk rigtig, rigtig godt. Jeg synes bare ikke, der er nok creme i. Altså, smager cremen meget ost. Men brødet smager godt. Det er lavet godt, Pia. Jeg har et spørgsmål. Vil du foretrække dem der frem for den rigtige mælkesnitte? Vil du det? Vil du det? Er det ikke? Lidt mere creme, og så er den ret god. Men den har en god smag af honning. Nogle rigtig gode karameller. Karamel? Du må godt smage på. Det er jo ikke karameller. Er karamel i? Nej, der er honning. Det, nå, men så det. De smager godt. Det er det. Og de er bedre, de sådan, Hvad vil du foretrække, dem her eller dem her? kommer an på, hvad jeg vil have. Altså, Hvis du vil have en mælkesnitte. så vil jeg foretrække dem der. Hvis du vil have en god en, noget der smager godt. Altså, hvis jeg vil have en kage, så vil jeg hellere have den. Det er kage, der mælkesnitte. Fedt. Smager lidt af plastik. Godt. Og lidt syrlig, men ellers smager de ret godt. Også kanel i. Det smager faktisk lidt ligesom de der indpakkede honning her, der er langtidsholdbare. Men så vil jeg foretrække dem der. De er meget bedre. Så dem vil du foretrække, dem her? Det vil jeg. Til hver en tid. Super. Super. Den her er helt klart bedst. Og hvorfor det? Den er federe. De er lidt sødere end de andre. Helt klart bedre. Så du vil bare foretrække Kinders eller hjemmelavet? Hjemmelavet. Super! Så skal du smage den der. Okay. Haps. Er den ikke bare god, hva'? Okay, jeg holder den ret stille. Hvad vil du foretrække? Hvad vil du foretrække? Kinders eller? Skal jeg være helt ærlig? Helt ærligt. Så vil jeg sige Kinder, men det er rosinen, der trækker ned. Der er ikke rosiner i. Så det er den imaginære rosin, der trækker ned. Det ved jeg ikke. Det er imaginære. Kan bedre lide mælkesnitte. Asmund, sig til kameraet, hvad vil du foretrække? Mælkesnitte. Den rigtige, eller Kinders eller den hjemmelavede? Den du køber i brusen. Ja, okay. Den kender jeg jo. Den er god. Nej, det tager jeg slet. Jamen kom nu, vi i angreb! Kan du bedst lide? Kinder eller hjemmelavet? Den er de faktisk rigtig gode. Kan du bedst lide hjemmelavet? Ja, jeg kan bedst lide hjemme. Hvorfor giver så dem til dig? Gøj! Det er den originale. Ja, og så skal vi have sådan en her. I tykker munden. Går i orden? Den er rigtig knasende. Hvad kan du bedst lide? Hvad vil du foretrække? Kinder eller hjemmelavet? Det smager lidt af æblekage, det kan jeg meget godt lide. Så jeg tager den Du her. vil foretrække de hjemmelavet? Super. Skal du have en hjemmelavet? Ja.
Jeg tror bedst, du kan lide dem der. Jeg vil nok sige, at de hjemmelavede er bedst. Hvorfor det? Fordi de smager mere end de andre. Okay. Tak skal du have. Vi kan så konkludere, at eleverne kan lide både den købte og vores hjemmelavede, men bedst vores hjemmelavede. Det kan vi i hvert fald.